en mega lorte nat. Jeg vågner op i nat og har meget voldsom feber. Ryster hele kroppen og føler faktisk slet ikke, at jeg kan stå op. Og så går jeg ud i bad og tager en meget varm bad, fordi altså, jeg fryser ekstremt meget. Og da jeg står derude, så kaster jeg op. Og kaster faktisk op 4 gange, og den sidste gang, hvor jeg kaster op, der kan jeg ikke få luft. Og panikker faktisk og sådan hiver efter vejret. Det er en rigtig grim oplevelse. Og hverken jeg eller Kasper har fået særlig meget søvn. Det er ikke mange timer, vi har fået, så jeg er godt nok spændt på at se, hvordan i dag det bliver. Fordi vores kroppe er fuldstændig smadret, og min krop er helt udlagt. Jeg føler hele tiden, jeg skal kaste op. Så stod det til mig lige nu, ville jeg faktisk helst bare have været på værelset her indtil vi skulle hjem lige nu. Fordi at, det er ikke noget med turen at gøre. Det er super fedt, men jeg er syg lige nu. Jeg har det af helvedeste. Vi havde egentlig snakket om vi bare skulle køre ind på hotellet i Barcelona, hvor vi altså skal sove i nat, fordi at jeg er syg. Altså jeg er lige kastet op igen, og jeg har det mildt sagt helt af helvedes til. Men Said, han siger, at det er nogle virkelig smukke veje, vi skal ud på i dag, og hvis vi kører til hotellet, så er der ikke nogen video i dag til jer. Så for ikke at svigte jer og sponsorerne, så prøver vi altså på at hænge ud. Niveauet, eller hvad man kan sige, humøret er måske ikke lige så meget i top, som det plejer at være. Og det er altså fordi, jeg har det virkelig, virkelig skidt. Jeg er virkelig syg. Men mig og Kasper, vi hænger i for at prøve at skabe noget content. Og så må vi se ad, om det bliver bedre hen ad dagen, eller hvordan. Tesla Autopilot. Man kan virkelig godt mærke i udlandet, fordi at når vi kommer kørende i de biler her, så er der så mange, der stopper op og står og siger hola! Ja, hola! Hola! De her tegn til, at vi skal gas op, brugt bilerne af. Hvis det der, det var i Danmark, så havde folk sagt ja, og stået og givet en finger, og så oplever man også tit. Hernede, der bliver man så anerkendt, når man kommer i sådan nogle biler her. Thank you.
kommet frem til hotellet. Jeg har fået det lidt bedre, men jeg er langt fra frisk. Så jeg tror, det bliver en stille og rolig dag og aften for mig. Vi skal ud og spise, og så tror jeg, jeg tager tilbage på hotellet bagefter. De andre, de skal ud og fest. Et rigtig fint sted, men det tror jeg simpelthen, jeg springer over, fordi jeg er simpelthen så færdig, og jeg har det simpelthen så skidt. Vi er lige ved at holde alle bilerne ved hotellet, og jeg vil lige... Ja, det er Tom. Det er Thomas i skutterien. Ja, man kan sige, at vi burde også have nogle droneklip, men min drone den virker ikke, og jeg ved simpelthen ikke hvorfor. Så vi kan sgu ikke engang lige fyre den op og få nogle fede klip, selvom vi nok burde have haft nogen. Jeg havde håbet på, at vi havde fået flere droneklip på den tur, end vi har haft, men tingene går ikke altid som planlagt. Det er dobbelt seng. What the fuck? Jeg tror, at Sejt er makker til at bo inde ved siden af. Ja, nu kan vi høre på dem hele natten. Høre på dem? Jeg har lige sovet en... Hvad er det, en times tid eller sådan noget, Kasper? Halvanden time? Noget i den stil i hvert fald. Og vi har lige gjort os klar til, at vi skal ned og have vores afsluttende middag her på hotellet. Kasper, han er fin i tøjet. Er det? Jeg tror, det her det er det fineste, vi begge står der. Ja, jamen, jeg kan godt gøre det bedre, men... Jo, det kunne jeg også. Jeg med ikke have jakke. Det er min... Jeg tager simpelthen ikke jakkesæt på. Jakke og blæser og alt muligt fin fis, når der er 30 grader derude. Jeg er enig. Allerede i forvejen ved at tage på bukser på, så ved jeg. Altså, jeg har taget på til mit jakkesæt, men ikke blæseren. Fordi at det er så simpelthen bliver for varmt. Så... Sådan her ser jeg ud i aften. Og jeg ved ikke, om jeg har vist det toilettet, men jeg har lige været badehud, og hold nu fast, et mega fedt bad. Det var virkelig, virkelig, virkelig lækkert. Altså super, super flot hotel, vi er på. Ja, vi skal ned og have vores aftensmad, og der er noget med, at vi åbenbart skulle i byen efterfølgende på en eller anden rigtig, rigtig fin klub, eller sådan noget. Er det ikke en klub, eller hvad? Og der er der altså en dresscode, der siger, at man skal have jakkesæt på. Og de er faktisk, de bestemmer også, hvilke sko du skal på. Du må altså ikke komme i det, jeg har på. Du skal have, hvad hedder sådan noget, laksko på. Sådan rigtig fine sko. Og jeg tænker, Kasper og jeg, vi hopper den del over, fordi igen, jeg er ikke helt frisk. Og jeg tror egentlig bare, vi har brug for at komme op og slappe af på værelset. Er det ikke det, vi gør? Jo. Ja, det er sådan nogle sko, der man skal have på. Vi har lige sendt alle de andre afsted ind i byen, og vi bliver tilbage. William og Kasper og jeg, vi bliver tilbage, og jeg tror, vi tager ned og bader lidt. Vi har ikke været i pool endnu, og jeg skal ikke i byen, så ja, det ved jeg allerede. Det er ikke nogen af os, der skal. Nej. Vi står her og hygger selv. Ja. Inden at vi lige lukker videoen af, så skal vi lige sige tak til vores sponsor. Og fordi at uden vores sponsor, så er den tur her altså ikke mulig. Nix. Og hvor starter vi den her gang, Kasper? Skal vi starte her? Bare gøre det med min fucking gode ven. Han hedder Anders. Nej, er det. Jeg tænkte på en anden. Han hedder Andreas. Andreas, ja. Skovsbøl. Så hvis du skal have hakket nogle huller, eller skåret nogle revner, eller en eller anden ting. Han er god til at fylde hullerne ud. Det er lige præcis. Yes. Så ringer du til Skovsbøl. Og Andreas har faktisk sagt, at han er på til næste års Squatball Rally med et stort sponsorat. Ja. Så det kan være, at hvis vi lige får nogle flere med, at vi rent faktisk kan komme afsted næste år. Måske med to biler. Så har vi LP Racing. Det er dem, der har den fucking fede Bel-Air, vi skal ud og have en tur i. Ja, lige præcis. Og det er altså noget, vi virkelig ser frem til. Det bliver fuldstændig crazy. Jeg tror, det er sådan noget 1600 heste eller sådan noget. Det er helt vildt. I en gadebil. Det er lige mig. Ja, det er fedt. Det er mega fedt. Så rykker vi videre til bagenden. Ej, hvor er det altså et sygt line-up, det her. Det er helt vildt. Den der virkelig kommet i godt selskab. Den der M2 er også, den vokser mere og mere. Ja, den er fed. Den er så fucking fed. Den er virkelig, virkelig fed. Jeg gad virkelig godt på den track. Den er virkelig fed. Det tror jeg også. Nå, så starter vi ved Tistrup. Ja. Tistrup Autoservice. Ved Sørum. Yes, lige præcis. Bedste sted i Danmark at få lavet sin bil. Det er i hvert fald der, vi får lavet biler. Det er det.
Og jeg har forladet biler mange steder, men jeg har ikke forladet biler så godt som der. Det er og det virkelig, går bare fucking hurtigt. Det er top service. Når jeg afleverer en bil, så siger han, vi kigger på den, og har det lige meget, om der holder 30 biler ude foran. Han er altid jordnær. Lige præcis. Altid kanonservice. Og så går der 2-3 dage, din bil er klar. Ja. Det er fint sådan. Ingen tvivl om, at vi virkelig kan anbefale Tissup Autoservice til alle type biler. Så har vi Michaels automobiler lige der. Og tusind tak til dig, Michael, fordi du altså også har valgt at hoppe med på pakken i år til Squadball. Vi håber da selvfølgelig, at der er nogen af jer, der kunne tænke sig at være med igen næste år. Og Michael, han sælger biler. Han har alt. Han har rigtig, rigtig mange biler. Du er 95, eller om du er 18, og du skal have din første bil, han har alle biler. Ja, det er ingen løgn. Og har han ikke bilen, så skaffer han den til dig. Men han har virkelig alt. Han har virkelig, virkelig mange biler, og alle typer biler. Så hvis man leder efter en ny bil, så tjek Michaels automobil ud. Vi vil hoppe i poolen, og jeg håber ikke, den er lukket. Det finder vi ud af lige om lidt, fordi at vi slutter af her. Og hvis der kommer nogle klip af os, der er fuldstændig åndsvandet ved poolen lige om lidt, så er vi hoppet i poolen. Men jeg vil gerne se Brian lave en bunke. Ja, eller William. Vi hopper i hvert fald... Vi vil se, om vi kan hoppe i poolen, guys. Og jeg beklager, hvis videoen har været lidt rodet i dag, men jeg har det virkelig helvedes til. Og, men jeg synes stadig ikke, I skulle snudes for en video her fra turen af. Der er ikke andet at sige end husk at subscribe til kanalen, like videoen. Og så er der ikke andet at sige end lift your dreams. Jeg havde håbet på, at vi havde fået flere droneklip på den tur, end vi har haft, men tingene går ikke altid som planlagt. Can we two find